Kære lytter, du skal nu til at høre et særafsnit for Two Story Exclusive, som normalt kun er tilgængeligt eksklusivt på Podimo. Hvis du kan lide det, du hører her på kanalen, så vil jeg virkelig anbefale dig at prøve Podimo. Her får du adgang til mange flere afsnit af Two Story Exclusive, og et stort bagkatalog med over 250 episoder, som du kan dykke ned i lige når du har lyst. Du finder rabatlink til 30 dages premium eller halv pris i 3 måneder via Two Stories kanaler. Links finder du i episodebeskrivelsen på Facebook eller på Instagram. Udover Two Story Exclusive er der også masser af andre stærke True Crime podcast og lydbøger på Podimo. Så hvis du, ligesom mig, elsker spændende fortællinger fra virkeligheden, så tror jeg, du vil blive rigtig glad for Podimo. Og husk nu, at hver gang du lytter til din yndlingspodcast via Podimo, så støtter du direkte de podcaster, du følger, og du er med til at sikre, at vi kan blive ved med at lave endnu mere godt indhold til dig. Og lad os så komme i gang med dagens afsnit. Du lytter til True Story Exclusive, en podcast af Martin Hylander, produceret for Podimo. I sidste afsnit hørte vi om, hvordan den franske advokat Patrick hyrer en dansk maskinmester gennem det højreorienterede militærmagasin Soldiers of Fortune til at slå sin kone ihjel. Patricks kone er en succesfuld kvinde, der driver sin egen restaurant på den franske Riviera, og derfor blev den danske lejemorder bedt om at tage til Frankrig for at udføre jobbet. Bjarne, som den danske lejemorder hedder, er bestemt ikke professionel, og dette er da også hans første opgave nogensinde. Da han møder Patrick, er det også lige ved at gå galt, da han i første omgang glemmer en meget vigtig detalje omkring, hvordan de to mænd skal genkende hinanden. Til sidst så lykkes det dog for de to mænd at mødes, og de begynder nu at planlægge det forestående mord. Du lytter til anden del af Lejemorderen. Jeg skal advare om, at der i denne podcast vil være beskrivelser, der bestemt ikke er egnet for børn og folk, der ikke både som den slags. Nu er du advaret. Som I nok husker, så spiser Patrick og Bjarne frokost sammen, og her fortæller Patrick lidt mere indgående om, hvad det er, det hele går ud på. Han fortæller Bjarne, at konen Marie bor i den nærliggende badeby Cap d'Agde, tæt på den spanske grænse. Bjarne spørger, om Patrick har et billede af hende, men det har Patrick ikke, men han lover at tage et med til deres næste møde. Patrick spørger på et tidspunkt ind til, hvad Bjarnes baggrund er. Og den danske maskinmester forklarer nu, at han er med i en international organisation af lejemordere. Han praler også med, at han har været på opgaver i både Uganda og i Algeriet. Desuden fortæller Bjarne også, at han sidste år har hjulpet en tysk forretningsmand med samme slags opgave, som den Patrick nu vil have ham til at udføre. Den næste times tid snakker de to mænd frem og tilbage. På et tidspunkt begynder de at snakke politik, og her spørger Patrick direkte, om Bjarne må er medlem af den stærkt venstreorienterede organisation Aktion Direkt. Bjarne ved rent faktisk ikke, hvad denne organisation er for en størrelse, så han spiller i stedet for cool og vælger ikke at svare på spørgsmålet. Det skal her nævnes, at Aktion Direkt som sagt er en fransk venstreorienteret terrorgruppe, som foretager en lang række snigmord og voldsomme angreb på forskellige institutioner i Frankrig i 1980'erne. Bjarne fortæller som sagt ikke, om han er medlem af denne gruppe eller ej, men i stedet praler han med, at han har deltaget i forskellige militæraktioner rundt om i verden, og at et lejemord blot er noget, han udfører på sidelinjen i de stille perioder. Efter de to mænd har snakket og spist frokost, så aftaler de at mødes igen dagen efter. Som I måske husker, så har Bjarne jo fået en masse penge i forskud, så han flotter sig og lejer nu et hotelværelse i den nærliggende by Béziers. Dagen efter mødes de to mænd på Bjarnes hotelværelse, og her viser Patrick et billede af sin kone Marie. De gennemgår nu Maries daglige rutiner privat, og når hun er på arbejde i restauranten. Bjarne får blandt andet at vide, at Marie som regel har fyraften omkring kl. 01 om natten. Hun er for det meste med til at lukke restauranten, og derefter går hun herfra over en parkeringsplads til sin lejlighed, der ligger godt 50 meter derfra. Lejligheden ligger på 3. sal, og Bjarne får en udførlig oversigt over indretningen. Patrick oplyser, at det efter hans opfattelse vil være mest fordelagtigt at begå mordet i Maries lejlighed. Bjarne begynder nu at komme med forslag til, hvordan han mener Marie bør likvideres. Han foreslår blandt andet at bruge en hammer eller en pistol med lyddæmper. De kommer dog frem til, at den lædersnor, han har med, nok vil være bedst,
De bliver samtidig enige om, at drabet skal ligne et rovmord, hvor gerningsmanden er ude efter dagens omsætning fra restauranten. Patrick forklarer os, at Marie kan have en masse smykker, som Bjarne bare kan tage, og det må han gerne beholde og sælge videre efterfølgende, hvis han vil. Mødet på hotelværelset slutter med, at Patrick understreger vigtigheden af, at drabet sker i perioden mellem den 6. og den 13. september 1982. Det er nemlig her, at Patrick har planer om at tage til Paris med sin datter, så han har et alibi. Bjarne har som sagt allerede fået udbetalt 2/3 af hyren, og de aftaler, at resten af pengene skal puttes i en kuffert og lægges i en garderobeboks på banegården i Genève i Schweiz. Når Bjarne så har udført jobbet, så man modtager besked på, hvordan han kan hente den her kuffert. På vej ud af døren aftaler de kort, hvordan Bjarne skal få fat i Patrick, hvis det skulle blive nødvendigt inden den 6. september. Allerede samme dag begynder Bjarne at forberede sig på sin første opgave som lejemorder. Han kører direkte til byen Cap d'Agde for at se sig lidt omkring. Da han ankommer til badebyen, tager han flere billeder med sit medbragte kamera og tegner også nogle skitser af den bygning, hvor Marie bor. På bedste Hollywood-manér spiller Bjarne amerikansk turist og forsøger at blende ind mellem de mange andre badegæster. På et tidspunkt beslutter han sig for at besøge Maries restaurant. Han går ind og slår sig ned i baren og bestiller en øl, mens han ser sig lidt omkring. Han får hurtigt øje på Marie, der arbejder i baren denne aften. Bjarne rekognoscerer de næste par dage, hvor han flere gange besøger restauranten og tjekker Marie ud. En aften venter Bjarne i baren, indtil klokken bliver omkring 1. Han går derefter udenfor og venter på, at Marie skal forlade stedet. Han følger hende nu på afstand og ser, hvordan hun går over parkeringspladsen og ind i opgangen og tager elevatoren op til sin lejlighed. Da det kun er slutningen af august 1982, så har Bjarne rigtig god tid, og han bruger også flere dage på bare at se sig omkring. Han kan efterhånden godt se, at det måske vil være smart at finde en, der kan hjælpe ham med jobbet, og derfor tager han den 30. august en tur til Montpellier. Her køber han en motorcykel og kører derefter videre til Genève i Schweiz. Her parkerer han motorcyklen og lejer i stedet en bil. Fra Genève kører han videre til byen Bormio i Norditalien, hvor han mødes med en fyr, han kender i forvejen. Fyren er en ung italiensk mand, som Bjarne har lært at kende gennem deres fælles interesse for Soldiers of Fortune. Bjarne har skrevet sammen med italieneren per brev, og de har begge pralet med, hvor erfarne lejemordere de begge er. De to mænd mødes på en bar i centrum af den lille by. Bjarne indleder deres samtale med at høre, om italieneren måske har nogle gode råd til et job, han skal udføre i Uganda senere på året. Italieneren ser tydeligvis imponeret ud, og Bjarne fortsætter med at forklare, at opgaven består i at befri en fange fra et fængsel, og at den eneste måde at gøre det på, er at rive en fængselsmur ned. Italieneren forsøger at komme med nogle gode bud på, hvordan Bjarne skal gribe denne opgave an. Da de har talt lidt sammen, spørger Bjarne, om den unge italiener måske kunne have lyst til at hjælpe ham med et job på den franske riviera. Italieneren kan godt mærke, at han måske har bevæget sig ud på lidt for dybt vand, og han takker derfor nej til Bjarnes tilbud. Efter en times tid skilles de to mænd, og Bjarne er bestemt ikke tilfreds med resultatet af deres møde. Han er stadig overbevist om, at han er nødt til at finde en makker til jobbet, så nu er gode råd dyre. Samtidig med, at Bjarne er taget til Norditalien, så har Patrick købt en kuffert, hvor han har lagt de resterende penge i. Pengene fylder ikke alverden, og derfor har han også lagt nogle andre forskellige ting i kufferten, for at den ikke skal se helt tom ud. Patrick tager nu kufferten med til banegården i Genève og placerer den i en bankboks. Patrick får en nøgle til boksen, som han putter i lommen. Meningen er, at nøglen skal sendes til Bjarne, så snart jobbet er blevet gjort færdigt. Bjarne sidder nu i sin lejebil på landevejen på vej tilbage til Frankrig. Han kan godt mærke, at presset begynder at stige, i takt med at dagene for opgaven nærmer sig. Han er rent faktisk ved at få kolde fødder, da han ikke er sikker på, at han kan udføre opgaven alene. Han kan også mærke, at han nok har spillet lidt for kæphøj, og han har nok taget munden lidt for fuld. Bjarne er jo ikke ligefrem en koldblodig lejemorder, som han ellers har givet sig ud for. Han er jo blot en ganske almindelig maskinarbejder fra Haderslev. Problemet med at hyre en medhjælper er dog, at Bjarne næsten allerede har brugt alle de penge, han har fået af Patrick. De næste par dage bruger Bjarne på at tulle lidt rundt i forskellige franske byer, hvor han forsøger at finde en løsning på det hele.
Han beslutter sig til sidst for at få fat i Patrick og spørge, om han måske kan få udsat jobbet til et senere tidspunkt. Den 3. september får Bjarne fat i Patrick på det sted, de aftalt kan benyttes i nødstilfælde. Det er det allermest fashionable hotel i hele Montpellier. Bjarne træder ind i receptionen iført fuld camouflageuniform. Dette er ikke ligefrem noget, der matcher de andre gæsters påklædning, og Bjarne vækker derfor også temmelig meget opsigt. Efter en times tid dukker Patrick endelig op. Han er i modsætning til Bjarne meget velklædt og ligner en, der hører til på hotellet. Da Patrick ser Bjarnes tøj, er han ved at springe i luften. Tænk, at man kan være så blottet for situationsfornemmelse, tænker han. Patrick får hævet Bjarne med ind i et mødelokale, hvor han til at starte med forklarer Bjarne, at han må være blevet sindssyg, siden han dukker op i den mundering. Stemningen bliver bestemt ikke bedre, da Bjarne beder om at få opgaven udsat. Bjarne forklarer, at han er blevet kaldt til et møde i Uganda den 10. september i forbindelse med et job, og derfor kambulerer de to opgaver med hinanden. Bjarne forklarer videre, at han derfor ikke har tid til at udføre legemordet på Marie i perioden 6. til 13. september. Patrick er noget uforstående over for denne pludselige udmelding og beder Bjarne om at få løst situationen. Bjarne fortæller, at han har undersøgt omstændighederne meget nøje, og at han er kommet frem til den konklusion, at jobbet simpelthen er for farligt at udføre alene. Problemet er bare, at hvis han skal finde en makker, ja, så koster det jo flere penge, og dem har Bjarne ikke mulighed for at fremskaffe. Han bilder Patrick ind, at alle pengene fra forskuddet er blevet overført til en bank i Haderslev, og der er kun én måde at få fat i dem, nemlig ved at rejse op og hæve dem personligt. Men turen til Danmark koster jo også penge. Kort og godt, så forklarer Bjarne, at hvis Patrick vil have udført jobbet til tiden, så vil det koste yderligere 15.000 franc. Da Patrick hører dette, kan Bjarne godt fornemme, at nyheden bestemt ikke falder i god jord. Patrick bliver rent faktisk meget rasende og giver Bjarne et decideret møgfald. Bjarne forsøger at spille cool og forklarer, at det altså er vilkårene. Dette får blot Patrick til at blive endnu mere vred. Han forklarer i meget markante vendinger, at en aftale altså er en aftale, og at Bjarne bare har at overholde den. Hvis den danske legemorder ikke gør, som de har aftalt, så skal han altså vide, at Patrick har rigtig mange forbindelser til den franske underverden, som han på ingen måde er bleg for at benytte sig af, uanset om Bjarne er i Uganda eller i Haderslev. Skænderiet bølger nu frem og tilbage det næste stykke tid, og det ender faktisk med, at Patrick stikker Bjarne yderligere 2500 franc, så han har penge nok til at tage tilbage til Haderslev og måske finde en makker i Danmark. Aftalen bliver samtidig, at drabet skal udføres i den aftalte periode. Bjarne er selvfølgelig rigtig godt tilfreds med, at han nu har flere penge på lommen, men han er dog stadig meget i tvivl om, hvordan han skal få udført denne opgave, der står foran ham. Efter endnu en urolig nat på sit hotel, så beslutter han at blive i Cap d'Agde og holde øje med Marie. I de følgende dage frekventerer han derfor restauranten, hvor Marie arbejder, og han bliver efterhånden et kendt ansigt på stedet. Medarbejderne begynder at kalde ham amerikaneren med tatoveringerne, og de snakker også om, at han forholdsvis ofte har drukket lidt for meget. Selvom Bjarne ofte tager en tår over tørsten, så forsøger han samtidig at udføre sin opgave. Han overvåger Marie, og en aften beslutter han sig endnu en gang for at overvåge hende helt indtil hun lukker restauranten og begiver sig hjem af. Det er natten mellem den 6. og 7. september. I stedet for at sidde på restauranten denne aften, så parkerer han i sin bil på parkeringspladsen ude foran restauranten og giver sig til at vente. Da klokken nærmer sig 1 om natten, er der stadig lys i restaurantens vinduer, og Bjarne begynder at blive utålmodig. Endnu en halv time går, og da klokken bliver omkring 1:30, skal han lige til at stige ud af bilen for at gå over og kigge ind af vinduerne, da Marie kommer ud af hoveddøren. Som beskrevet går hun direkte over pladsen og hen til opgangen, hvor hendes lejlighed ligger. Det er præcis sådan, Patrick har beskrevet hendes færden. Bjarne sætter sig ind i sin bil og kører tilbage til hotellet. Han følger samme procedure den følgende aften, og her ser han stort set samme scenarie udspille sig. Marie lukker restauranten, går over pladsen og op til sin lejlighed. Bjarne beslutter sig nu for, at han er parat til at udføre sin opgave. Den følgende nat mellem den 8. og 9. september vil han dræbe Marie. Bjarne vågner den 8. om morgenen, og han er stadig lidt groggy. Han sætter sig op i sengen og forsøger at få styr på tankerne. Han kan mærke presset stige, og uroen breder sig i hele hans krop. Et er at planlægge og fantasere om et legemord. Noget helt andet er at udføre det i virkeligheden.
Han tager et par store tårer af den whiskyflaske, han har stående på natbordet, og begynder nu at gennemgå, hvilke metoder han vil bruge for at slå Marie ihjel. Han kommer hurtigt frem til, at lædersnoren er hans bedste bud på en drabsmetode. I løbet af dagen øver han sig på en kvælningsteknik med lædersnoren og forsøger samtidig at forberede sig mentalt på nattens gerning. Da klokken nærmer sig midnat, forlader Bjarne sit hotelværelse og går op mod restauranten. Han går over pladsen og ind til Maries opgang. Han går nu ind ad døren og finder et godt sted i mørket, hvor han kan stå og vente, indtil Marie ankommer. Efter noget tid kan han godt se, at det måske ikke er den smarteste løsning i verden, så han går derfor et par etager op og stiller sig på rapportet mellem 3. og 4. sal, hvorfra han kan se ned til Maries entrédør. Godt en halv time senere kan han høre elevatoren komme op og stoppe ved 3. sal. Sveden pibler frem på hans pande, og blodet pumper rundt i hans åre. Han gør sig klar til at overfalde sit offer, så snart hun stikker nøglen i døren. Da elevatoren stopper ud for 3. sal, og døren går op, kan Bjarne pludselig høre 2 stemmer. Han hører både en mand og en kvinde snakke fransk sammen. Problemet er, at han på det tidspunkt allerede er begyndt at gå ned ad trappen, så der er altså ingen vej tilbage. Det gælder derfor om at tænke hurtigt. Bjarne gør derfor det, han er mest hjemmevandt i. Han spiller fuld. Han dingler nu ned ad trappen forbi Marie og den mand, hun er sammen med. De kigger undrende på Bjarne, men det lader ikke til, at Marie genkender ham. Da Bjarne er forbi dem og nået ned på næste repo, kan han høre Marie låse sig ind i lejligheden sammen med manden. Bjarne genkender faktisk den her mand som en af tjenerne fra restauranten. Han skynder sig nu ned ad trappen og ud på parkeringspladsen. I sit stille sind krydser han fingre for, at manden heller ikke har genkendt ham. Selvom Bjarne har på fornemmelsen, at han ikke er blevet genkendt, så er der dog noget i ham, der tvivler. Hvis tjeneren kan huske ham, så vil han måske senere kunne udpege ham, hvis Bjarne rent faktisk får held med at udføre jobbet. Den danske maskinmester er ved at indse, at det at spille en professionel legemorder er en ting, men noget helt andet er at udføre de opgaver, der følger med. Han må efterhånden erkende, at han nok ikke kan gennemføre drabet, medmindre han får hjælp af en makker. Helt at droppe opgaven er ikke på tale, da Patrick virkelig har skræmt ham ved at true ham med at få folk fra den franske underverden til at dræbe ham og hans familie hjemme i Haderslev. Denne nat kan Bjarne ikke falde i søvn hjemme på hotellet, og han beslutter sig derfor for at sætte kursen mod Haderslev. Han ankommer til familiens store overraskelse den 10. september ved 8-tiden om aftenen. Samtidig med, at Bjarne kører op gennem Tyskland i løbet af dagen den 10. september, så sidder den 20-årige konstabel Ole på sit værelse hjemme hos sin mor i Aalborg og bladrer i Soldiers of Fortune. På et tidspunkt falder han over en annonce, hvor navnet Haderslev bliver nævnt. Ole er ikke særlig god til engelsk, så han læser det som om, at det er en mand fra Haderslev, som søger efter danske lejesoldater. Ole mærker, hvordan det gibber i ham, og hans begejstring stiger for hver gang han genlæser annoncen. Dette er måske min store chance, tænker han for sig selv. Med bladet i hånden løber han ind i stuen til sin mor og fortæller om det, han lige har læst. Bekymret lytter moren til sønnens begejstrede fortælling om, at der måske er en chance for ham til at blive en rigtig soldat. Ole kan godt fornemme, at hans mor måske ikke deler hans begejstring, så han lover at tjekke, om manden bag annoncen virkelig mener det seriøst og er til at stole på. Da der ikke står noget telefonnummer, så ringer Ole til oplysningen og får fat i det via adressen. Han sætter sig nu godt til rette og drejer nummeret. Det er en kvinde, der tager telefonen. Hun præsenterer sig som fru Petersen. Ole spørger efter hendes mand, men fru Petersen må beklageligvis meddele, at han ikke er hjemme og nok heller ikke kommer det de næste mange uger. Ole beder fru Petersen om at lægge en besked til Bjarne, ifald han skulle komme hjem i den nærmeste fremtid. Efter samtalen er Ole lettere slukøret og også ret skuffet. Til gengæld kan han nu gå ind i stuen og berolige sin mor med, at annoncen med al sandsynlighed nok bare er falsk, og at han nok aldrig kommer til at høre mere fra manden bag den. Som sagt, så dukker Bjarne op i hjemmet i Haderslev samme aften ved 20-tiden. Da fru Petersen og børnene spørger, hvorfor han allerede er hjemme igen, så forklarer Bjarne, at han blot har fået et par fridage fra det skib, han er ude at sejle med. Da børnene er gået i seng, og Bjarne sidder alene med fru Petersen i stuen, kommer hun pludselig i tanker om den unge mand, der har ringet tidligere på dagen. Hun giver beskeden videre til Bjarne, som nysgerrigt tager imod den.
På dette tidspunkt ved han ikke, hvorfor den unge mand vil have fat i ham, men det agter han at finde ud af med det samme. På et tidspunkt, da en af ungerne ikke kan sove, og fru Petersen er gået ind på børneværelset, så ringer Bjarne til nummeret, som Ole har givet. Det er Oles mor, der tager telefonen, og hun forklarer, at hendes søn ikke er hjemme, men at hun ved, at det drejer sig om en annonce, der har været i Soldiers of Fortune, og at hendes søn er meget interesseret i at høre om jobbet som lejesoldat. Da Bjarne hører dette, bliver han noget forvirret. Han tænker ved sig selv, at den unge mand må have misforstået noget, da det jo er Bjarne selv, der søger jobs, og ikke folk. Heldigvis holder Bjarne gode miner til slet spil, og han spørger nu, om Ole har været i jægerkorpset, Fremmedlegionen eller noget andet. Oles mor forklarer, at det har hendes søn ikke, da han bare er ganske almindelig soldat og konstabel for Aalborg. De snakker lidt videre, og til sidst beder Bjarne om, at Ole skal ringe til ham, så snart det er muligt, og helst samme aften. Endelig ser det ud som om, at Bjarne er heldet med sig. Og måske er Ole løsningen på hele hans problem. Hvis de er to, så må det altså være muligt at udføre legemordet. Og hvis Ole samtidig er soldat, så må han måske have noget erfaring med våben osv. Bjarne kan mærke, at optimismen stiger i ham. Måske skal det alligevel lykkes for ham at gennemføre sin første opgave som professionel legemorder. Lyt med næste gang, hvor vi skal høre, hvordan denne vanvittige historie om legemorderen fra Haderslev ender. Du har lyttet til et særafsnit for Two Story Exclusive, som du normalt kun finder eksklusivt på Podimo. Hvis du vil høre flere spændende afsnit af den her podcast, så prøv et abonnement på Podimo og lyt til de mere end 250 afsnit, der allerede ligger i Two Story Exclusives bagkatalog. Du kan altid finde et link til en prøveperiode i episodebeskrivelsen på Two Stories Facebook eller på Instagram. Tak fordi du lytter med.